snakker. Markus er mit navn. Vokset op i Ballerup, vest fra København. Et villahus, så nu skal jeg lære hver street. Hænger med kaliber og spytter på et beat. Lugter lidt af weed, og bassen den er tung. Jeg er 22 år, det er street at være ung. Den linje var det eneste rim, jeg kunne finde på, selvom jeg har siddet her en time. Hvis de skal hjælpe mig, skal jeg slippe slanter. Jeg bestikker drengene med kolde kontanter. For vild i gaden, men kaliber fandt mig, troede jeg var blevet væk fra de andre konfirmander. Gik fra alene, Sebak eller Sander, til at være den hårdeste af alle praktikanter. Men det er slut med prak og liv efter i dag, for Sara David spiller mit track på B3. Yeah.